Det her er en åndedrætsmeditation. Start med at sætte dig godt til rette. Ret ryggen. Placer begge fødder i gulvet. Og luk øjnene, hvis du ikke allerede har gjort det. Og nu kan du lægge mærke til føddernes kontakt med gulvet. Hændernes kontakt med lårene, måske med hinanden. Og så flyt nu din opmærksomhed ned til dit åndedræt. Og så læg mærke til din indånding. Og læg mærke til din udånding. Måske læg mærke til, at luften er koldere, når du trækker den ind. Og varmere, når du puster den ud. Så godt du kan, så bare læg mærke til de fornemmelser, der kommer, når du trækker vejret. Måske læg mærke til fornemmelsen af din mave og dit bryst, der bevæger sig. I takt med, at du trækker vejret. Og imens at du har din opmærksomhed rettet mod dit åndedræt, så lader du dine tanker være i baggrunden, som en radio, der spiller. Prøv ikke på at tømme hovedet eller holde tankerne væk. Bare lad dine tanker komme og gå i baggrunden, mens du fortsætter med at lægge mærke til dit åndedræt. Fornemmelsen af denne indånding og denne udånding. Og når du gør det her, så vil du opleve, at før eller siden, så bliver din opmærksomhed fanget af tanker eller lyde udefra. Eller måske forskellige fornemmelser i kroppen. Og lige så snart du opdager, det er sket, så brug et øjeblik på at lægge mærke til, hvad det var, der fangede din opmærksomhed. Og så vender du blidt og venligt opmærksomheden tilbage til åndedrættet igen.
Og næste gang opmærksomheden bliver fanget af noget andet, og du glemmer at lægge mærke til åndedrættet, så bringer du den bare på samme måde tilbage til åndedrættet igen. Så godt du kan, så læg mærke til din indånding. Og læg mærke til din udånding. Og mens du lægger mærke til dit åndedræt, så lader du bare dine tanker komme og gå i baggrunden. Og tillader dig selv at mærke det, du nu mærker i kroppen. Mens du prøver så godt du kan at fortsætte med at lægge mærke til dit åndedræt. Og hver gang din opmærksomhed bliver fanget af noget, og du er kommet væk fra at lægge mærke til åndedrættet, så er det ikke nogen fejl, ikke noget lederlag. Det forventer vi, at det vil ske. Og når du opdager, at det er sket, så bringer du den bare blidt og venligt tilbage til åndedrættet igen. Så lige nu er der ikke noget, du skal gøre, ikke noget, du skal ændre. Lad dine tanker være så godt du kan. Og hvis du mærker forskellige fornemmelser eller følelser i kroppen, så lad du også bare dem være så godt du kan. Mens du fortsætter med at bringe din opmærksomhed ned til dit åndedræt. Så nu kan du lægge mærke til din indånding. Og læg mærke til din udånding. Og hver gang du opdager, at din opmærksomhed er blevet fanget af noget andet end åndedrættet, så bringer du bare blidt og venligt opmærksomheden tilbage til åndedrættet igen. Prøv ikke på at lukke alt andet ude. Bare tillad alting at være som det er. Mens du fortsætter med at lægge mærke til dit åndedræt. Og nu kan du lægge mærke til hændernes kontakt med lårene, bagdelens kontakt med stolesædler, føddernes kontakt med gulvet. Og når du er klar til det, så kan du åbne øjnene igen. Og så tage noget af denne her opmærksomhed med dig videre i det du skal i resten af din dag.